Hold nummer 9. De hedder Dem fra Vejle. Nu med forstærkning. Og Dem fra Vejle, det er den 20. starter med helt. Så er det egentlig deroppe, uden at vi helt med, men det er forsvarligt Danmarksmesterhold. Egentlig. Dem fra Vejle A hedder sig med forstærkning. Kan du se, det står der bare ikke. Ja, skide godt. Det tyder på at være fejlbedøft for en type. De er så ikke forsvarende Danmarksmester, men vi har hørt om det før. De plejer at løbe godt, og en kjole læser fint ud her med Hector med et fejlbedøft. Næste bane, det er Anne Mette og Taysom. Jeg tror, det er et jysk hold, det her. De har det også med at vinde herovre på Sjælland. Eller også i Jylland et eller andet sted. Så hvis vi har en kamp Sjælland i Jylland, så tror jeg, at Sjælland er lidt bedre. Som sagt, så mangler vi stadig hold med 3 fejlfri løb. Måske skal vi have det nu. Den for Vejle af med forstærkning. Nej. Der var 5 fejl, men der var 10 fejl. 10 fejl. Anne Mette og Taysom i mål med 10 fejl. Så men det kan stadig. Nu har vi jo 2 landsholdsmænd her som de sidste. Det må vi godt stille krav til. Jesper Kjær, MC, han skal samtidig deltage i verdensmesterskaberne. Og ham tror vi på, kommer helt op på pallen. Så fejlfri her. Han er også indvidet på sådan en verdensmesterskab. Så må ikke Jesper kan køre den her. Indtil videre ser det i hvert fald her godt ud. Kan de så godt komme ud? Godt, Jesper. Jesper og MC. Så nu har holdet den fra Vejle med forstærkning. Jeg tror egentlig, det er Jesper, der er forstærkning. De har altså 2 fejlfri ud af 3 mulige, og det vil sige, at Lilland kan køre den hjem nu her og lægge til spidsen. Det er Mille, det er landsholdsud, den skal snart til VM. Så den plejer at løbe stærkt, den plejer at løbe stabil. Så må ikke Lilland lige også gøre det her. De burde også kunne den bog. Kontrol på feltet, hvor vi gerne et fint skift til sidst. Ja, skide godt. Men vi er nu over ved Dem fra Vejle af. Det fører der hold fra i går. Første løber. Anne og Taysom. Nej, det er godt nok Anne Hector. Så vil de være de ikke? Ja. Godt. Næste løber på den fra Vejle af bliver så Anne Mette og Taysom. Lene, har du taget den der Din mor er oppe som hey, stille. Du må ikke snakke om det. Det gider vi. Kom.
godt. Jeg kan det. Nå, okay. Jesper Kjær og MC. Nu havde han fået en væring for det. Ja, for en væring, ja, men det er med godt reddet. Godt fra en fik jo rundt en fantastisk redning. Sidste løber her. Hold da kæft, mand. Det er på vej af. De er så Lilian og Mille. Ja. Jeg kan ikke holde kameraet stille. Det bliver jo så spændende. Det er jo sådan, at det her afgøres nu. 3 hunde tæller på holdet. I øjeblikket har vi her på dem fra Vejle en fejlfri løber i med 5 fejl, men til gengæld har lemplinger nummer 2 jo 5 fejl med fra i går, så det kan blive afgørende på tid simpelthen. Det er for en af de her hold, hvis... Kom så, Lilian! Det er redningernes hold, det der, tror jeg. Det fik hun ikke fejl for, vel? Nej. Først Ina. Nej, det kunne da ikke give fejl for. Så skal vi se, om det er Lilian, der skal sætte Danmarksmesterskabet hjem til Vejle. Det bliver i hvert fald tæt godt her.